Hallo folkens! Jeg lægger ikke besked. Og det her er første episode af Faction på på server MC Central, som IP er dernede under. Det her er en af IP'et. Så det kan I lige få se. Der er IP'et. Ind i den her boks er IP'et, som I kan kigge på. Og så kan I komme ind på den her server, hvis I vil, ikke? Ja. Men i hvert fald, det er en faction. Og vi laver lige et klip, indtil vi finder et andet godt sted, så vi kan bo i. Nå, men vi ses lige. Halløj så igen, vi er tilbage. For jeg kan kun gå... Rose! Hvad har du dog gjort? Jeg troede ikke, det var noget værd. Rose! Sæt det skilt igen. Hvad laver du nu? Rose! Gør noget! Og sæt så det skilt. What? Okay, okay, nu er jeg ligeglad. Sådan jeg kan ikke. Sådan jeg er. Se. Nu kan jeg se, hvor epic jeg er. Og hvor noobet. Og I er bare noobet. Skal du skrive på skiltet? Rose må ikke pille. Nemlig. Rose må ikke pille. Okay, og nu... Nå, men Rose, hvad siger du til det, at han står og graver det der, ikke? Og vi går over til overfladen. Og ordner alt det der med træ, mad og alt det der, og sand og det der, for det har vi meget brug for, når vi skal bruge dernede, ikke? Ja. Så det går vi op og ordner. Jeg siger det dagen. Nej, det er nat. Du sagde sand. Ja, altså sand har vi også brug for. Altså sukkerkanes vokser bedre på sand, det ved du godt, ikke? Nå, vi skal have sukkerkanes her. Ja, altså, hvordan har du har da ikke tænkt dig at lave det heroppe, vel? Nej. Vi skal have... Også meget vand. What? Vi skal have... Nej, altså der er ingen vand, der har lavet... Det er på 3. Der er ingen anden, der har lavet... Her kan jo ikke lave noget. Jeg synes også, det er godt, at jeg graver, fordi det er lidt kedeligt at se på. Ja, og det er alligevel mig, der optager. Altså første gang det er nok til at være mig, der optager. Oh my god, det her billede, det er faktisk... Det kan ikke lægge af det grav. Skal vi have lært? Okay, nu ved jeg ikke, hvorfor jeg får en lægge af grav. Nok fordi at, altså, undskyld, altså, men når jeg optager, så er det også mest mig, det kommer til at lægge for, faktisk. Du lægger ikke, når jeg er på blod. Kun sådan en lille smule nogle gange. Det er bare fordi, så, I ved godt, når jeg... Den skal loade ret mange filer, når vi skal tale alle tre sammen og så videre. Ja, okay. Så nogle gange så kommer der sådan en lille lag, som der lige kom her. Men, Når vi skal i hvert fald sammen 3. Jeg sad med sådan. Men egentlig, så kan I faktisk blive totalt rige, fordi I kan faktisk jeg dræbe kunne hinanden. for lang tid har vi egentlig optaget indtil videre. 3:21. Ja, okay, det er sådan. Okay. Jeg troede, vi havde optaget, ja. Okay, kan I lide, at der er lag? Ved hvad, jeg laver lige et klip, så... Okay, vi er tilbage. Jeg håber, at det kommer til at lag. Håber jeg i hvert fald. Og jeg er faktisk med okay langt. Det værste er, at jeg faktisk ikke ved, hvor du er. Og jeg skal lige til at springe ud. Altså, vi bliver nødt til at sætte home i det der. Ja. Okay, nu ved jeg det. Så er den lige til home. Jeg sætter home dernede. Jeg har været den spændeste til i det her. Okay, et spørgsmål. Hvorfor har du sat en kiste derinde? Nej, kisten skal jo også være gemt, ikke? Skal vi ikke have de kings? Nej, vi skal hedde... Hvad skal vores channel hedde? Altså lige nu, så skal vi ikke tænke på det. Vi optager folk. Nå. Hvad er der galt med jer? Undskyld kartofler. Okay, jeg får kartofler fra nu af. I kartofler. Er I glade for, at I kartofler? Det håber jeg, ja. Kartofler med dum. Ja, det er nok nok, det er det. Nej, det skal længere ned. Og så skal stadig længere. Altså, her kan vi godt lave en etage, men det skal stadig længere ned. Det er lidt fancy. Altså, det er klart, ikke? Altså, men det her, det bliver vi også nødt til at lave om. Der må ikke være det. Og jeg har
2 stacks sand. Og når jeg er heroppe, så please gå på shift, som... De ved, altså hernede også, der ikke? Der skal Altså, lige altså, der er sådan, der trapper heroppe. ja, men i hvert fald lige nu her, tror jeg, der skal være et fønsrum. Hvor vi skal have et, I ved godt, føns og så videre. Og længere nede laver vi, og husk, når vi optager, så skal vi ikke sige koordinaterne. Nej, heller ikke trykke F3. Nå, ingen F3. Jeg er lige nødt til at gøre den her, okay? Fordi jeg skal lige skrive noget på det her. Du skal heller ikke gøre det, jeg lige nu gør. Og skal jeg ikke gjort det, hvad jeg lige nu gjorde? Jeg vidste mig ikke, at koordinaterne. Det gør jeg ikke. Nej, det gør jeg ikke. Prøv lige at kigge, Jacob. Så det kan bare færre til parentid, og den her 30 ting. Ja, jeg var rigtig tilbage, men hele kom hjem. Mange tak. Sådan der. Nå, skal jeg gøre det lidt ud her, okay? Vi skal sgu da ikke bruge sand til noget. Jo, Sugarcane Farm. Ja, glas. Okay, det bliver også det, jeg får faktisk fået iron. Fuck, har lagt... Hvem har lagt sand? Rose ikke kunne. Rose kan godt lide at pille knapper. Også, men lige også mig, for jeg har... Vi kan altså... Vent, nu har jeg noget af det vigtigste. Rose! Var det dig? Var det dig, Rose? Nej. Denne gang var det ikke mig. Nej. I skal huske at dække det til, når jeg skriver noget nyt. Nej. Altså, er Rose ikke... Vi skal være bange for Rose. Altså, og Rose, når enten der serie er slut, altså noget, ikke? Så skal vi så... Altså, vent lige, men... får jeg lov til at lave en selvdestruktionsknap? Og ja, vi bor. Der kommer i hvert fald til at være en selvdestruktion. Der kommer til at være en selvdestruktionsknap. Slet Rose. Den rum, som jeg ikke vil. Nå, men også i, og Rose, jeg laver trapperne længere ned. Det er mit bur. Okay, Jacob. Vi skal huske at lave de 2 højere end normalt. Ja. Jeg skal have et hundehus. Altså, det skal være så højt, Jacob. Ikke så højt, der er så højt. Så det ordner du. Er der ingen af jer, der lige har givet mig cobblestone? Jeg kan lige op og hente noget mere cobblestone. Har I set den kiste, jeg har lavet? Og vi skal også lave en cobblestone generator hernede. Har du set den her kiste? Han er over den. Ja. Men også, vi er nødt til at lave, altså... Og det kan sten på trappen, jeg ved ikke, hvad det er. Men vi bliver, så husk at vi bliver nødt... Den kiste i midten, den har jeg lagt sand i. Altså, er det okay, at... nu vil jeg faktisk sige... Altså, husk at vi skal faktisk lave en cobblestone generator dernede. Fordi altså, uden cobblestone, så bliver det ikke så godt. Det er cobblestone hvad? Generator, og jeg kan godt lige sætte noget her. Jeg synes, du ser på det også. Der er i hvert fald cobblestone generator, fordi vi skal jo ikke... Hvordan så har vi optaget? Vi bliver faktisk nødt til at slutte til det værste. Men bare ud, vi optager en ny video. Og den kommer ud lige om lidt. Ja. Og så stopper vi. Den optager vi. Vi ses folkens, hvis I synes det var sjovt, eller godt, så kan I godt sætte en like. Ja, det vil være. Ja. Hvis I ikke kan lide os, hvis I ikke kan lide den her video, så dislikes. Ja, fordi dislikes, dislike, fordi vi vil godt vide, om det er godt nok eller ikke. Skriv i kommentaren. Hej. Disliker. Hej. Hallo, vi ender faktisk videoen. Hej.